Vi skal nemlig helt ud, for jeg tror, jeg har lavet en julemand. Så vi gå ud og se, hvad han har lavet herude. Prøv at se her. Prøv at se, Pia. Prøv at se. Det skal vi have med ind. Tak, julemand. Tak, julemand. Den er tung. Den er tung. Ja, pas på. Vi skal lige vende den op. Så jeg skal lige vende. Pas på, så jeg må lige slippe. Sakse ligger på bordet. Det er en utrolig gave. Ja, klip båndet over. Der er meget, der var. Så kan jeg rive papir der, tror jeg. Så er det stort. Nej. Så skal vi bruge en saks igen til talen her, Pia. Ja, jeg kommer lige og gør det. Her gør jeg det. Prøv at se, må jeg låne en af saksen? Jeg tror, jeg må lige hjælpe med det her. Prøv at se her. Kan I klippe der? Ja, jeg gør det. Ja. Jeg gør det. Det er godt, Sølle. Ui! Hov! Nej. Hvordan gør vi nu her? Nej, Pia. Der er en kasse indeni. Så jeg kan få den. Jeg smag lige. Hov. Det er svært, det der. Prøv at se her, Pia. Kæmpe stort dukkehus. Jeg tror, det er et stort dukkehus. Ja. Altså. Jeg tror, jeg kan være dukkehus. Prøv at se her, Pia. Prøv at se her. Jeg tror, prøv at se. Nej, det skulle du ikke. Selma, prøv at se her. Selma, det der. Du skal prøve at se den store anden kasse. Prøv at se her. Nej. Prøv at se her. Prøv at se her. Hvad er det for en? Kom lige og se. Hold da op. Det behøver vi ikke, Selma. Skal vi prøve? Vil I hjælpe mig med sådan noget? Er det det? Se, hvor vi roder. Nå. Jeg slukker igen det der. Ja, okay. Ja, det står helt inde i gassen. Er det fint, hva'? Der er en tag. Skal vi lige se, hvordan man åbner det? Prøv at se. Vi skal lige finde ud af, hvordan man åbner det. Jeg tror, at man åbner det, Pia. Der kan den i hvert fald åbne ud af. Og her kan den åbne ud af. Så må det være det. Nå ja, jeg tror, det er der, Eva, på midten. Det er ikke... Jeg tror, det er der, ja. Vi skal vippes fra hinanden, ja. Hold da op. Prøv at se her. Og ved I, hvem det er fra? Skal jeg læse, hvad der står på kortet? Dukkerne. Hold da op, der var mange. De skal derind og bo. Ja, det skal man. Hvis de ikke har noget hus. Prøv at høre, Pia. Der står det til Selma og Nova fra Sonja, Ernst, Sten og Bodil. Kan I lige kigge en gang, piger? Kan I lige... Kan I vinke og sige hej til Sonja, Ernst og til Bodil og Sten og sige tak for gaven? Ja, tak for gaven. Var det det, jeg havde brug for? Ja. Fantastisk. Og det er smart, hva'? Ja. Det synes jeg.